Flemming, det er jo et fantastisk sted, du har her, Bornholms Sommerfuglepark. Men hvordan får man en sådan idé her til at starte sådan noget her? Hvis man er skør nok, og man er entreprenør i yderste konsekvens, så er det sådan som mig, og så får man sådan en idé. Jeg var for meget, meget længe siden en af dem, der fik lov at opstarte revalideringscentret Skovmænge i Lobbæk. Jeg var den, der fik lov at opstarte Hørslerøgerierne i Hørsle i sin tid for Hørsle Turistforening. Og så sagde jeg dengang, vi skal have en sommerfuglepark til Bornholm, fordi jeg er væksthusgartner. Men hvis jeg forstår dig ret og mærker dig ret her, så tror jeg, du allerede har overvejet, hvordan det næste skridt skal blive så. Du kan tro, jeg har på. Mit næste skridt, du kan lige så godt få ud ved det, det er, jeg er jo udmiddelbart efter, vi lukker her, så tager jeg i hvert fald en uge ned til Malaga. Ja. Og nede i Malaga, ude ved Benal Marina Costa, er der lavet en sommerfuglepark. Okay. Som er mine gode venner, som jeg har mødt på Galapagos, Ecuador og rundt omkring. Det er en knopskydning af den sommerfuglepark, der er nede på Tenerife. Ja. Der vil jeg godt bo, hvis jeg bliver gammel, når jeg bliver gammel. Der vil du have dit otium. Ja, og så vil jeg meget gerne være en af de personer, der sagde, så tager jeg 3 dage på Bornholm og 4 dage nede på Malaga eller omvendt. Så skal du have din egen privatflyver der. Nej, fordi hvis du bestiller billetterne i god tid, så flår du med EasyJet eller Ryanair for 120 kroner op til 700 kroner. Hver vej. Ja, det koster ikke mere. Det kan i hvert fald være billigst. Nu må vi jo ikke give dem reklame i vores udsendelse. Jeg er døvende ligeglad. Det koster ikke mere. Ej, og det tager 3 timer. Ja, det koster ikke så det meget. Nævnen klipper det væk. Det tager 3 timer. Ja. Og det er sådan, jeg fløjer ret i ret. Min kone er vi over i Danmark. Hun er familierådgiver oppe på Amager. Og jeg fløjer ret i meget over. Og når jeg sætter mig i fløjeren ude i Rønne Lufthavn, inden den letter, så saver jeg. Og når den lander, så bomber den. Det samme, når jeg skal til Børge igen om aftenen. Det samme ville være til Malaga. Det tager 3 timer at fløje til Malaga. Og det tager 3 timer med Bornholmerbussen at komme til København. Hvor er problemet? Ja, men det er rigtigt. Ja. Du har fuldstændig ret. Så jeg skal nok få resten af mit liv. Og der er jo alle de planter, jeg elsker. Og du har jo, kan jeg forstå, alligevel en god besøgende flok hver sæson her. Ja. Og selvfølgelig, der kan altid være plads til flere, går jeg ud fra. Ja, bestemt. Ja, og det er jo så også derfor, man ligesom laver noget tiltag. Ja. Bornholmsbrøen har jo turismepuljen hvert år. Ja. Og i år har de jo tiltænkt os med nogle penge i forhold til nyskabelser inden for turismen. Ja. Det kalder vi flere familievenlige oplevelser i sommerfuglepark. Vi har en kaningård derude, hvor der er 10 kaniner. Vi har søen, hvor man kan sidde og tjekke, og en ny fløjer, og vi har noget nyt i caféen og en ny hjemmeside. Så vi arbejder også den vej hen imod. Det kan da godt være, at der lige pludselig kommer ret mange flere turister til Bornholm. Jeg ved dig, men lige nu er det jo sådan, at vi er jo nogen om at dele den mængde, der kommer. Ja, og vi får en fornuftig god del af dem her hos os, synes jeg, i forhold til mange andre. Jamen så, det er rigtig dejligt at have sådan en ildsjæle som dig, der vil noget bestemt. Vi har jo også Nilla, og Lars med Middelaldercentret. Ja, og vi er lige skøre. Vi er lige skøre, ja. Vi er lige skøre. Ja, det sagde jeg jo ikke. Men vi har Rovfuglecentret, Vi har mange... Louise og Martin er vores allerbedste venner. Ja. De er sgu så dejlige mennesker. Ja. Og vi har besøgt Middelaldercentret. Vi har været ude på Rovfuglecentret det sidste år. Og det er jo så fascinerende. Og jeg tror, jeg vil bare lige sige til vores seere, det er jo bornholmerne jo ikke også. Altså, hvis ikke du har været nede på Sommerfugleparken her i Nexø nu, så er det altså på høje tid, for det er altså fascinerende. Og besøge nogle af de andre steder også selvfølgelig. Det er jo ikke kun for turisterne, men det er jo også for os bornholmere. Jeg har aldrig bekendt min søn her, for det er første gang, jeg besøger Sommerfugleparken. Og jeg har fået tilgivelse, har jeg ikke det? Du har fået tilgivelse. Du har fået så meget tilgivelse. Du må jo råde bud på det ved at lave noget tv-udsendelse. Men
Jeg havde jo ikke forestillet mig, at det var så stort og så omfattende og så spændende. Nej. Altså det er jo helt, det er jo rigtig spændende at høre de her historier. Ja. Men du har jo meget andet lige, end sommer. Lige derhen stod der en mand fra Costa Rica, som er vores leder dengang. Han sagde, I have never dreamed about you can do it like that. Okay. Sådan er det bare, ikke? Så, ja. Aldrig drømte om, at du kunne gøre det på den måde. Nej. Og det er jo også fordi, har man en fjernvarme, og har man en østkraft, og så godt vil vente lidt med pengene i ny og næ, så har vi noget goodwill, ikke? Og, fordi det koster jo. Det koster jo. Ja, men det er drivhus. Ja. Altså sådan nogle drivhus, det ved vi jo. Altså gartnerierne klager jo over udgifterne og PSO-afgiften, som er så aktuel i tiden. Og så lavet tropehus, det er jo rablende galt. Det er jo rablende galt, men jeg nyder det den grad. Vi har kaniner. Vi skal se noget af det andet, jamen, du har det jo, skal vi jo der, ikke også? Selvom at det er jo, altså, synd og skammer næsten skulle gå herfra. Du har jo sådan nogle små damme med forskellige fisk også. Og du har slet ikke fortalt os om de her fantastiske fisk, du har hernede i hjørnet. Nej. Skulle vi ikke lige gå dernede? Det skal vi ned. Ja, det skal vi lige høre lidt om. Ja, hvis I har tid, lyst og vil. Ja. Det er dig, der bestemmer vejen. Du følger vejen, eller du viser vejen. Hej, hej. Her har du jo et rigtig stort bassin. Ja. Og det er jo ikke bare almindelige småfisk, du har her. Nej da. Vi gør sådan. Lige her har vi koi-karper. Det er vores klappefisk. De er sultne, kan jeg se. Og de har ikke fået meget sin den sidste time. De kan man jo sådan lige røre og klappe, og så kommer de. De tager med, altså? De tager med, ja. Og det er japanske koi-karper, 17-18 år gamle. Ja. Og imellem svæver der så også en skildpadde fra Silkeborgsøerne. En skildpadde fra Silkeborgsøerne, ja. Fordi sumpskildpadderne er jo blevet almindelige i Danmark nu, når vi får de varmere dørene, ja. Man mener også, at det i Otsko-området er skudt af varer, når de sumpskildpadderne fra 11.000 år siden, når istiden var forbi, så fik vi tropper her i Danmark. Ja. Du kom skildpadderne med op, så der er skildpadder. Ja, jeg har set den før. Vi skal nok finde den. Der, der ligger en oppe på kanten deroppe. Derovre på kanten derovre, hvis du kan få den. Jeg har set flere, og de er altså fra Silkeborg. Det må jeg sige. Så har du nogle fisk herovre også. Ja. De er så lidt mindre måske. Nu sætter jeg mig ned, den gamle mand jeg er. Ja, men vi kan jo bare sidde her og snakke. Og så kan vores tekniker få lov at filme. Ja. Der havde vi sådan et meget lavt bassin, ligesom det der sidste år. Ja. Så synes jeg godt, vi ville lave et panoramavindue, så alle kunne se, hvad det er for noget. Og jeg havde over ham, som vi kalder for Blå Mang. Den blå mang. Ja, Blå Mang. Ja. Han, det er en blå kæmpe gurami, som kan blive så stor. Ja. Som jo er en rovfisk. Og oppe i bag svømmer der så også en arvane, som er også en rovfisk. Men den her Blå Mang, hvad var du kaldt den professionelle navn? Det er en kæmpe gurami. Gurami. Ja. Hvor kommer den fra? Han kommer fra Amazonas og Indonesien rundt omkring. Inge, som den bagerste svømmer, der en arovane, hedder den, som en overfladet fisk for de tropiske vandløven i Amazonas. Den, der ligner nærmest en hvad hedder? Hvis den ser noget, der hænger på en gren, så springer den op og snupper det deroppe. Ja. Når den bliver 2 meter lang, så kan den spise mus og rotter og alt sådan noget. Ja. Hold op. Så det er jo gurameen, og det er arovaneen, ja. Arovane. De har aldrig for meget før, det kan man jo tydeligt se, ja. Derinde er der piratfisk. Det er piratfisken, ja. Som så får meget mandag, onsdag og fredag. De har så får ikke meget nu før om en time. Det er ikke sådan, at du skriver, at de må godt håndfodre turisterne, så de bliver fodret på den måde? Så stikker turisterne hånden ned, og så... Ja, jeg tror ikke, vi skal.
Ej, der skal jeg faktisk være et hul på fingeren og et bid på fingeren, ja. Okay, der skal være noget blod for de gider, for de angriber. De spiser torskefileter, oksekød og rejer. Okay. Og alt det der, det vil de jo nok nærmest læse på, ja. Man har jo set skrækfilm, du ved, hvor mennesker falder i floden, og det er Amazonas. Jeg kan se, du har nogle kattefisk. Catfish, ja. Og det er jo fordi, sidste år, så havde vi to så store catfish. Og det er jo det, han river Monster Man, han fisker med. De er godt nok store. Og det bliver så store. Ja. Lige nu har vi fire så store gående dernede. Som er et par centimeter store. Ja, som eller er så små, ja. Og vi kan ikke få dem til Europa, som står. Der er ingen at få fat i. Og det ved jeg ikke, om vi skal begynde at pusle med, men de bor dernede bag. Om 3-4 måneder, så er de meget store der. Ja. Smutter de væk. Den var jo væk allerede. Ja, det er det, ja. Men de ligner jo. Ja, altså, bestemt. De ligner virkelig katfisk. Og når de bliver 2 meter lange, så spiser de mennesker. Spiser de mennesker? Ja da. Så det er ikke noget, man skal svømme med sammen med? Nej. Hvis du, der har faktisk ham rovfiskemange der, i Kravi River, bliver der spist en fisker, som man kun fik gummibøjserne efter. Ja. Altså, det bliver de jo ikke her. 10, 20, 30 år, så bliver de store. Men næste år skulle de være så store igen. Vi havde 2 store. Ja. Den ene sprang ud i bassinet, og den andre døde skimmel. Så nu har vi måttet starte nede i helt småt igen, ja. Men det der er, det er så dejligt at vide det her, det er Bornholms Brand Turismepuljen har bevilget det, vi har lavet. Ja. Det gør, at jeg kan holde mine flexjobber i gang hele vinteren. I princippet betalt af Bornholms Brand. Ja, det er jo flot. Rødderen, der koster 10.000, betalt af Bornholms Brand. Kaningården 10.000 betalte Bornholms Brand i turismepuljen til nye familieaktiviteter i sommerfoldparken. Det er så dejligt, at de nu godt vil os. Ja, ja, men det er flot. Ja, på 18 år så er det her, ikke? Ja. Så. Ja, men det må jeg sige. Men du har jo mange andre ting, som vi skal se. Selvom jeg vil sige, at selvfølgelig at det er måske det store trækpladser, det er jo den her hal her. Jamen, det skulle det jo altid hele tiden være. Ja. Nu i år har det jo været Kaningården derude, som har trukket familier med bælge. Ja, men det kan jeg forstå. Så vil de blæse sommerfaglene stykket, så vil de ingen klappe kaniner, men familierne de kommer selvfølgelig herinde. Men det er jo igen det, vi er 4-5-6 stykker om at skulle markedsfører og give nogle oplevelser. Jubeland, Middelarcenter, Rovfuglecenter og så videre. Ikke? Det er også. Og jo mere vi har at vise frem, jo mere bliver der at se på, jo mere interessant det bliver vi. Ja. Der skal man hele tiden lave noget nyt hvert år. Så det har vi gjort. Jeg kommer jo tanke om, at ingen vi går over og ser kaninerne. Sådan. Du har jo nogle propper, som du også nævnte. Det skal vi op. Det kan være, at du vil lige vise os noget og fortælle lidt om, hvordan det foregår. Det er det, vi skal. Passionsblomster er så flot, ja. Ej, det er jo helt kunstværk, det der. Ja, det er faktisk et kunstværk. Det er. Der er jo nogle historier i forhold til Kristi lidelses historie og så videre. Jeg stoppede nok i skolen lidt tidligt, så jeg kan ikke helt huske, hvad der er. Men der er jo noget med nogle ting, der symboliserer nogle ting. Ja. Så. Jamen altså, jeg tror ikke, jeg har set noget, der er så flot og så enestående. Ja, er så det er passionsfrugt, altså. Det er en passionsfrugt, så når vi spiser passionsfrugt, så kan vi tænke på disse flotte blomster. Det er som om, de er hæklet jo. Ja. Altså, her har vi gået og troet, at man opfandt hækling, men det har... kommer brasilianske skovskildpadder på lørdag og søndag, som ellers tidligere har boet der, da vi har en dyrepasser ansat. Okay. Men nu går der nogle stykker op i Gudhjem, som han godt lige ville have. De skal ned og have et bedre klima. I Gudhjem, sagde du? Ja.
Vi har købt en masse små kinesiske dværgvakler, hvor vi så har nogle unger gående rundt, og vi har købt kaninerne og en sød mand, der bor i Gudhjem. Ja. Og han har så i et mindre område har han nogle brasilianske skovskildpadder gående, som han sagde, jamen de går i et frimærke. Ja. Kan de bo hernede om sommeren? Ja. Selvfølgelig kan de det. Så der har Jens så gode lave, vi har været oppe i hvad hedder det deroppe i Bolsgård, og henter nogle stene. Og så bliver det sådan, og så kommer de ned her, tøffer de rundt her hele sommeren, og så tager han dem tilbage til Gudhjem gennem vinteren. Men det er jo også en eksistent stene. Og det er jo værdigt for os, at man har sådan nogle ting. Og i og med, at bælene kan få lov at komme ind og klappe dem. Ja. Og det er så dumt, og nede i den modsatte ende kommer der to panserskildpadder. Okay. Som er jo sådan noget hårende mystiske, som skal bo meget, meget tårt. Og hvor har du fået fat i dem henne? Stadigvæk den samme mand. Okay. Stadigvæk en ven og huset. Ja. Det er venner og huset, det er jo det er meget godt at have gode venner. Ja. Men her har... Nå, ja. Her har vi kakao. Ægte kakao. Kakao i et træ, der bliver ret så stort. Aarhus Botaniske Have fik vi lavet om for 3-4 år siden, og den første kakaofrugten, der modnede oppe i Aarhus, den fik Sommerfugleparken og vores gode ven Jan Rasmussen. Det var da flot. Ja. Den har vi så flækket op, det var Jane, og såret frøen, og det var den 20. marts sidste år, nu er de så store. Hold op. Og hvorfor har jeg dem? Det har jeg, fordi jeg har gået i så mange kakaomærker rundt omkring i verden. Ja. Og har så gerne ville have kakao, mine egne kakaofrugter. De har bare altid døde for mig, når de blev så store. Så sagde Jan Rasmussen i Aarhus Botaniske Have, at du har det for koldt. Jeg har troet 20 grader, det var en god temperatur til dig. 25 grader, altid. De skal have 25 grader. Ellers så fryser de igen. Så nu har vi en varmespiral, og vi lukker. Vi har kun 20 grader her om natten. Nu får de et varmetæppe ned. Nu vokser de. Det er helt utroligt. Og har de det rigtig godt, så bliver de rødbrune på deres nye blad, de folder ud. Og så har de det godt. Så har de det godt. Ja. Så er det ikke fordi de tårer, men nej. Så har de det godt. Nej, for det kunne man nemlig godt forestille sig. Ja. Så når jeg nu holder 20 års jubilæum, den 8. maj 2018, så har jeg kakaoplanter, der er så store. Så har jeg om efteråret før penselbestøvet blomsterne, og så har jeg kakaofrugter på. Og så kan vi bare sige, på Bornholm dyrker man kakao. Sådan. Ja. Nu har vi jo holder jeg? Nej. Jeg vil så gerne. Og jeg håber, det kommer til at virke. Men altså, med lidt klimaopvärmning, så kanskje vi er jo begyndt med vinproduktion, jo, ikke? Ja, ja. Også Mille Gadegård og laver vin. Så. Så det er kakao. ja, det er en ny niche her på Bornholm. En ny epoke, ja. Ja. Og det her, du har på beskabet. Ja. Og det må du jo så fortælle os om, fordi at det ser jo interessant ud. Men for en, som ikke har noget sommerfaglet kendskab, så tænker man, hvad er det for noget? Alle sommerfagleparker starter jo med 20 pupper hjem, når de begynder. Og det er så det, vi er i gang med i årene her for næst sidste gang, faktisk. Det er pupper, der er kommet fra Malaysia og Thailand. De er limet op med en limpistol. Og på 4. og 5. dagen, så kommer der sommerfagler ud, og så fløjer de ud. Det er helt enkelt. 8 ud af 10 sommerfagler bliver fuldvingede, så de kan fløje. De sidste 2 ud af 10, de bliver krølvingede, som de hedder. Og de vil naturen jo lade gå ind i fødetiden, så de bliver spist og fagle og mus og rotter osv. De fjerner jeg. Så de bliver ikke til noget? Nej. 8 ud af 10 bliver fine, og de sidste 2 ud af 10 de bliver krølvingede. Ja. Så. Men den her, I så lige kommet ud af puppen? Den er kommet ud her for en time eller to siden, ud af den puppen, der sidder der. Den samme der, ja. Og når vingerne er så første, så den kan begynde at bære, så er den klar til at fløje. Og det er en papilo, som lever på appelsiner og citroner, der kommer fra Malaysia.
Og går du rundt nede på Bali, eller hvor du ellers er i de områder, og ser dem, så vil du kunne se dem i alle tropehaverne. Ja. Fordi der, hvor man har appelsiner og citrontræer, der står de også her. Ja. Så det vil sige, at man kan faktisk stå her og se dem komme ud af puppen? Og ja, det er oftest tidligt om morgenen, fordi senere på dagen, så siger der ikke så meget. Man kan se, at der er mere farve på bagsiden. Det er jo så en handling her, så den der hedder Romansovia. Hvordan ser du, at en sommerfugl er en han? Fordi den har mindre røde farver, end hunden har. Okay, så det er bare farverne, du kan det. Ja. Det er han, ja. Og så har du jo nogle fantastisk flotte her. Hvad er det for en? Det er en, der lever på... Nu fløj den. De lever på alle vores passionsblomster. Den hedder Cetosia, så den kommer også fra Malaysia og Thailand. Så de lever på passionsblomsterne med de fine blomster der, ja. Og producerer sig meget, meget fint der, ja. Hvor mange forskellige sommerfugle har du styr på det? Du har... Altså, vi har i højsommeren har vi op til 32, men nu er der 25-26 stykker. Ja. Så. Og de store der, hvad er det også? Det er den store natsværmeren, som hedder en atlas spinner, som så sidder inde i pupperne her. Ja. Hvis du ryster, så kan du fornemme, at der er en puppe inde. Ja, og det er ikke mig, der bestemmer, hvornår de kommer. Det er fru og herre, der bestemmer det. Ja. Men det ligner jo et blad, jo. Ja, og det er det faktisk måske... silke. Det er faktisk silke. Er det silke? Det er natursilke. Det er natursilke. Ja. Men det er føles som om det er et tørt blad. Ja. Fantastisk. Og det laver sommerfuglen selv? Den laver det hele spændende og spændende. Og så er der, ja. Så det er det, silke er lavet af. Du må heller hænge den op igen. Og hvor lang tid går der så fra, at... De her, de fik vi hjem i marts måned, så de sidder i det, der hedder en diapause. Så de bestemmer selv, hvornår det vil komme. De ville komme fra for 3 uger siden, og så frem til om 2 måneder. Det kan være, jeg har en herinde, der er levende. Jeg ved dig. Vi tager dem ind og sætter dem herinde for at få paringerne, så vi ved, hvor æggen bliver lagt. Men der er ingen lige nu, så det er ikke mig, der styrer det. Der er en, der er død der med krøllevinge, så men... Det er deres æg, der hænger her, så nu venter jeg på, om nogen begynder at vandre. Ja. Ingen endnu, nej. Men du har en død hende, det giver jo lidt fornemmelse af, hvor store de er. Det er jo så en krøllevinge, som vi kalder dem for, som jo ikke krøller i den ene side. Det er en stor størrelse af sådan lige op her. Altså man kan jo få en fornemmelse af, hvor store de i grunden er. Hvor man ser kroppen her. Får den måske bedre er også her. Det har vi en her. Ja, det er også her død. Ja. Det er lever jo de der 4-5 døgnene. Ja. Godt nok nogle store nogen, altså. Ja. Det må man da sige. Men de bestemmer... Ikke, de drikker ikke nektar, så de bestemmer selv, hvornår de vil komme. Ja, ja det er lidt sjovt. Helt fantastisk, ja. Hvad så, hvis de bestemmer sig for, at de vil bare i poppen? Det gør de vel ikke? Nej, altså de vil jo altid komme ud på et tidspunkt, ja. Ja. Så det er ikke for det, de finger på at strække for dig? Nej, det tror jeg ikke på. Nu gider vi endda. Vi strækker for Flemming. Nej. Så vigtig er jeg ikke, nej. Ham der, han hedder Sofus. Der har vi Sofus. Ja. Ja. Han er 52 år gammel. 52? Ham har jeg fået fra en familie ude på Sigundsvej i Rønne, okay. Som ikke kunne have ham længere, fordi de var gået på pension, og man måtte bo her i sin alderdom. Ja. Så ja, det er jo meget godt. Jeg er jo selv 70 år, hvis han er 50, og han kan blive 150, så har jeg jo ingen chance. Så gamle bliver det ikke, så jeg var på Galapagos for nogle år siden, og der er det jo op til 300 år gammel. Ja, der er de der kæmpe store. Ja, men det er helt fantastisk. Men det kan du nok ikke få lov til at tage med her til. Nej. Og så gammel bliver han jo heller ikke, vel? Men han kan da blive noget mere ældre, end han er nu. Ja. Altså, det er jo lidt med alle tænker på sommerfuglen, som er så flotte her. Nogle af dem lever i 10 dage, og så den her, der lever... 150 år. Store Lonesome George med den her Saddleback, som jo er oppe fra den øen der, hvor der kun er hvad hedder det, søjlekaktus, hvor den var nødt til at skulle strække halsen op. Ikke? Ja. Den døde, den var
mere end 305 år gammel. Hold op. Så den var jo mere end fuldvoksen, du Charles Darwin, hvad jeg besøgte Galapagos-øerne. Så vi var der jo sammen med sommerfaglig verden, og det er jo sommerfaglig verden, der står her. Ja. Hvor vi er en del år, hvor vi mødes en gang om året. Ikke? Ja. Og så kommer vi jo selvfølgelig også ind på Charles Darwins Research Station på Galapagos. Sådan okay. Er det. Ja, altså sådan er det jo. Ja. Så, jamen, det er jo så fantastisk. Det er en helt ny spændende verden for os i hvert fald. Jeg skulle have været 20 år yngre i år. Jamen altså. Ja. Oh. Men vi skal overse dine kaniner. Medmindre du har noget skulle her. Skulle vi tjekke på tjep, ja? Vi skal se det her. Det vil jeg lige sige til vores sager. Altså, her har jeg set noget, som jeg aldrig har set før. Ja, det har jeg jo også med sommerfugl. Jeg bliver ved at blive overrasket. Mm. Og det der er så enestående her, det er jo, man bliver ved at blive overrasket. Du må fortælle om de her pinde her. For jeg troede bare, det var noget krat, der var her. Ja. Indtil jeg opdagede, det var levende. For 3 år siden, så fik vi jo, eller 2 år siden, fik vi jo en sød ung mand fra Grænne Smænge, Inger hjælper os, som var så vild med vandrende pinde. Og han startede med at komme med ganske lidt vandrende pinde, som var den almindelige små typen. Jamen okay, så havde vi vandrende pinde. Så sagde han, men jeg har også en anden, der hedder Fallax, som er enormt større, hvor hannen på sidste stadie bliver blå. Så sidste sommer havde vi jo 10 blå vandrende pinde, og 10-15 hunder også. I nu er der jo ingen, der er blå, men der er ret store hunder. Og jeg havde jo faktisk en hund ude før. Ja, det så jeg. Som jo var så stor. Jeg tror, det var hænge her. Og så hun væser med sine vinger. Ja, den har vinger. Det har jeg aldrig set Nej. Før. Så det er en vandrende pind. Det er altså bare en sjov monster. Ja. Vi var for nogle år siden på Galapagos, hvor vi var oppe i Cloud Forest, min kone og mig, der gik hele ingen gren og viftede den væk. Og så var der nogle biologer baghænge fra USA, der sagde, it's not wood, it's a stick. Så det var en vandrende pind, der var 3 gange så stor som den her, som bare viftede ned. Ja. Det er altså, ja. Det er altså sjovt, fordi jeg har set... Den kan ikke bide, den kan ikke stikke. Så tør jeg godt, holde den. Men den har vinger, men den kan jo ikke fløje med nej, den. Nej, det er jo kun for at skulle se meget farligt ud. Ja. Nu får jeg en ping i øret. Ja, ja. Hannen bliver lidt eller mindre. Eller en chip i øret, hedder det. Ja, det hedder det vist på Bornholm. Lidt mindre, men ret i koboldblå. Ja. Ja. Så det er den første, der faktisk har fået sin farve, og det, jeg bliver faktisk også overrasket, når jeg tager den ud. Ja. Og hvor mange har vi nu her? Skal vi gætte på 200, 300 eller 500, eller hvor meget skal vi gætte på? Ja, det der, jeg stod og tjekkede, så tænkte jeg, det var mærkeligt, du har sådan noget kratstuende her. Har vi alt? Indtil jeg opdager, det bevæger sig alt sammen. Sige, det er jo grene, det... alt, ja, ja. Alt sammen, ja. Det er helt utroligt. Ja, ja. Og det var jo så de der 12-14 stykker, som han kom med. Han er jo selv, mener jeg, lidt vildt imponeret over, at det fungerer så godt. Men vi har fugtigheden, og vi har værme. Ja. Så altså, har vi er sådan en stor flok sammen, så kan du kalde familien krat, jo. Ja, det kan man jo så kalde for, ja. Så havde han jo så også en familie med vandrende blør hjemme hos sig. Og dem havde han jo så afledet få lidt problemer med til at vokse og blive store. Så sagde jeg, jamen hvorfor vil de ikke ret i vokse? Nej, for han gør dem jo kun brombær, ligesom man gør alle vandrende blør. Men så sagde jeg, men hvad vil de helst leve på? Jamen de vil jo så helst leve på guava. Et vandrende blad. Ja, altså, og det er jo så guava, frugten vi har her. Ja. Altså så mange forskellige... Ja. Skæbninger. Og hvis du nu vender hånden en gang, så følger den jo lidt op af din hånd, og er jo... Og så står den over, og så vipper den med rumpen. Ligesom om det er blad, der bare vifter og vifter og vifter og vifter. Ja. Ja, det og den skal jo se ud, som om den er meget farlig. Man kan se dem dernede bare. Det er altså utroligt. Ja. Det er fint, ja.